Okay, velkommen her til London. Jeg vil gerne lige lave en lille rundvisning på mig og Soles værelse. Vi starter her ude på badeværelset. Så klassisk hotelbadeværelse. Det er min tandbørste der. Vi går videre her. Der har vi vores badekar. Så det er meget fedt. Okay, så han lige der. Så går vi videre her. Vores skab, der har vi min morgenkåbe. Og der har vi min sutter her. Ja. Så går vi videre her. Det var vores master bedroom det her jo. Så vi har et kæmpe seng. Fordi vi fik bryllupssuiten. Og vi har fantastisk udsigt. Londons bedste udsigt. Her. Skal vi se London Eye og sådan noget. Man kan bare ikke lige se det på kameraet, for det er ikke så godt. Der kører premierministeren. Ja. Jeg håber I nød den her, så hvis I vil se mere af vores sådan vlogs, kan man sige, og hvor vi viser sådan nogle ting, så skal I bare like og subscribe, og så bare skrive noget i kommentaren, hvad I synes, vi skal lave, okay? Ses. Vi ses, hej. Hov.